En grundejerforening i Vordingborg har taget et nyt våben i brug i kampen mod indbrudstyvene. Det er en slags nabohjælp på internettet. Det er gratis, og politiet jubler. Man ser det straks. Ham her er med. Ligesom genboen og hans nabo. Jamen, velkommen i klubben, Jesper. Ja, mange tak skal du have. Grundejerforeningen Valhall i Vordingborg er i gang med at skaffe medlemmer til den nystartede online-tjeneste Naboer, og det går strygende. Vi er 60%, der er gået med på det her nabohjælp på blot 3 uger, så jeg er rigtig godt tilfreds. Vi går på Naboer. Via en ny hjemmeside kan man oprette et lukket netværk med sine naboer og venner. Og så er det simpelthen bare at trykke send. Og når man tager på ferie, så får naboerne en sms om, at de skal holde øje med huset. Når jeg tager på ferie, så skriver jeg ind i systemet, at jeg er væk fra den dato til den dato, og mine naboer, de får automatisk besked via Naboer om, at jeg er væk. Når naboerne har været en rundt om huset og melder alt OK, har puttet lidt skraldespand parkeret en bil i indkørslen, så får jeg en sms på min mobil nede på ferien om, at den adresse har været rundt om min adresse, og alt er OK. Det lyder smart. Jamen, jeg synes, det er pisse smart. Så skal det jo op og sidde synligt. Også politiet kan se fidusen i det nye online-system. Jeg kan kun hilse det velkommen. Den gammelkendte nabohjælp kan nedbringe kriminaliteten i et villakvarter med 15-20%. Og systemet her, det er endnu bedre. Jeg vil tro, at hvis man holder liv i nabohjælpsprincippet, som naboer kan være med til, så kommer procenten betydeligt højere op. Det allerbedste, det er den der tryghed ved, at vi holder lidt øje med hinanden. Men er der et eller andet mistænkeligt, så kigger man lige over hækken, og så er det lige at gå ind online og så skrive, jeg så det. Naboer.dk er gratis for brugerne og surt for 20-knægtene. Så dagens gode råd fra Grundejerforeningen Valhall i Vordingborg. Jamen, det er i hvert fald at finde en anden vej, fordi vi holder øje med hinanden herude, og er det mindste, så ryger der bare en besked afsted. Og ifølge Naboer, så er systemet lige så sikkert som en netbank, så tyvene kan altså ikke gå ind på nettet og tjekke, om du er hjemme.